Så nu tager jeg en mur her, ikke? Og så siger jeg, goodbye, mur. Forkert mur! Forkert mur! Ved du heller ikke, hvad du skal lave til sommer? Så læs en DME-bog. De får som e-bog, lydbog og som fysisk bog. Køb den i butikkerne eller på denmandighjælp.shop. Så i dag er vi taget i rummet, og det betyder selvfølgelig også, at jeg har taget min rumdragt på. Ja, den er god nok. Jeg sagde rumdragt. Og rumdragter, de er selvfølgelig lavet i alle mulige afstøbninger. Og jeg har så valgt den her meget sporty og fancy og ikke mindst moderigtige fiskerumdragt. På den måde kan jeg være en mandig rumfisk og dermed bygge den bedste rumstation. Fiskerumstation. Fiskerumstation, ej for glemme. Så det skal nok blive super, super godt. Du kan give den her video et rumfiske-like, hvis du også synes, at rumfisk bare er for nice. Hashtag rumfisk er for nice. Sidste gang, der kom vi jo rigtig langt og tjente masser af penge. Lige nu har vi 2,22 millioner lilla mønter. Og det er jo dejligt at have så mange mønter. Nu kan vi lige tage her. Nu er allerede over 5 millioner lilla mønter, og det er super fedt. I kan se her, jeg er i gang med at sende klodser fra den ene side af skibet over til den anden side af skibet. Og vi kunne eventuelt, når de er forbundet de her, er der flere steder, som vi lige skal forbinde. Hvad har vi her? Upgrade required. Så vi skal jo upgrade ting, så vores skib kan blive endnu bedre. Lad os lige prøve at se. Den her over, den er level 6. Det koster altså 6 millioner at upgrade den her til level 7. Så ved I hvad? Det er da det, vi skal starte med. Der ligger faktisk allerede 760.000 stakater lilla mønter herovre, ikke også? Dem samlede jeg lige op, og nu skal der bare se her, og nu går jeg lige over og opgraderer Los Skibers. Jeg opgraderer mit skib! Jeg har fået en ny delivery! Og nu når Facebook er minimeret og ikke laver op plingeling-lyde mere, så skulle vi måske kigge på den her. Lad os se engang. Hvad er det for en, vi har her? Hvad har vi fået? Jeg har fået sådan en porta-dropper. De er totalt nice, så lad os lige placere dem et godt sted. Spørgsmålet er, hvor kunne det være godt at placere dem? For eksempel her kunne man placere den. Fordi så sender den bare nogen afsted her. Prøv at se. Sådan. Kom så. Jeg viser folk, hvad du kan. Sådan. Den lavede lige en ekstra klods. Hvis der er noget, vi elsker, så er det, når den laver en ekstra klods. Okay. Men nu har vi jo opgraderet vores fuel-tingeling. Og det betyder jo, at har vi ikke fået noget mere plads, eller hvad? Hvad koster den næste her? Den koster 30 millioner. Jeg skal... det vil give dig 30 millioner! Jeg vil gerne derind. Det kan jeg så ikke, eller hvad? Nå. Okay. Det, vi skal prøve at arbejde på, det er jo, vi skal prøve at se, hvordan kan vi tjene endnu flere penge. Og noget af det, vi måske skulle prøve at arbejde på, det er at opgradere forskellige steder her. Men hvis vi gør det, så er vi nødt til at sende... Så er vi nødt til at sende ting nogle andre steder hen først, eller hvad? Vi kunne selvfølgelig også bare gøre den her længere. Det kunne vi da. Ved du hvad, vi arbejder på at gøre den her længere, ikke? Nu skal jeg se her. Så trykker vi lige ikke her. Så trykker vi lige her. Ja, fordi så har vi alle mulige sindssyge ting. Sindssyge ting. Hvad har vi her, ikke? Vi skal have en... Det var ikke dem, vi skulle have. Jeg har altid sagt, det ikke var dem, vi skulle have. Det er de her upgrades, ikke? Og vi skal have sådan nogle dyre upgrades, tænker jeg. Så lad os lige samle nogle penge herovre. Jeg vil gerne være stinkende rig. Nu har jeg altså 3 millioner, ikke? Og hvad kan man få for 3 millioner? Jeg har en, der hedder en ultraviolet upgrader her. Jeg kunne selvfølgelig også upgrade nogle af dem. Det kunne vi også godt prøve. Jeg ved ikke helt, om det er det, vi skal gøre. Hvor meget mere... Nej, ved du hvad? Vi sørger lige for, at der kommer nogle flere ting i her. Hvad koster den der ultraviolet tingeling? Ultraviolet, lad os se, det er den der. Den koster 1,5 millioner. Vi har jo rent faktisk råd til den her scanner. Nu skal jeg se. Scanneren her, ikke? Den er da bare lækker. Der kan vi blandt andet placere den scanneren der, ikke? Og så skal vi sådan set bare lige have... Nu skal jeg se, vi tager den der og roterer den vej. Så tager vi et af de rør her, ikke? Faktisk det andet rør her. Kom nu! Sådan. Prøv at se her. Så bliver vi sindssyge, ikke? Nu tjener vi altså mange flere penge, fordi den her gør dem lige det bedre. Skal vi prøve at se, hvad de nu er værd, de her? Så når de er igennem herovre, ikke? Hvad bliver det så? Kan vi lige fjerne den her, så jeg kan se, hvad der sker? Nu skal vi se her. Nu kan vi se her, ikke? Så den her, der står... Det går for hurtigt. De ender med at være 32.000 hver af dem her. Det er da meget godt, tror jeg. Jeg er ikke helt 100. Men vi stopper jo ikke her, fordi vi kan jo allerede se, at der er noget, der giver dig en syrevask herover. En syrevask til 6 millioner. Og hvis der er noget, jeg godt kan lide, så er det her med min syrevask. Hvem er det, vi har her? Hvad så, Fajadork? Fajadork, hvad så, mand? Hvad så? Har du set, jeg har taget min fiskekostyme på? Fiskeastronauttøj.
kom så, flere penge til Alien Gaming. Flere penge til Alien Gaming. Jeg vil have flere penge, flere penge. Det vil måske... Vi kunne prøve at lege lidt med upgradesen her, så lad os prøve at tage en ultraviolet her. Upgrader vi den, ikke? Hvad ender de så med at være værd herover nu? 33.000. Omkring nogen 30.000. Lad os prøve at opgradere en scanner her, så se. Jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis er så meget bedre. Hvad med fryseren her? Så opgraderer vi også lige den. Hvad har vi nu? Hvor meget er det nu? Hvad er nu? Okay, nu smutter vi ind her. 35, 33. Det er ikke fordi, jeg synes, det bliver så meget mere værd, faktisk. Jeg tror ikke, det er pengene værd. Jeg kigger desperat på den her bankboks. Prøv at se. Jeg venter og venter på, at der rent faktisk er 800.000 stakater i den der, så jeg kan syre og vaske alle mine lilla, eller alle de der ting der. Åh, jeg kan syre og vaske nu! Okay, nu skal jeg bare se her. Jeg bliver så glad, når jeg syre og vasker mine ting, ikke? Fordi at syre og vaske ting, det er bare det, jeg bedst kan lide. Det er simpelthen bare min yndlingsbeskæftigelse. Det er at syre og vaske ting. Nu skal du se her. Jeg er så glad for at syrevaske. Jeg er så glad for min syrevask, for med den kommer jeg hurtigt rundt omkring. Så nu skal jeg bare se min syrevask. Jeg sætter den her, og så går det så let som ingenting. Den her, kan vi lige... Vi er lige nødt til at lave lidt om, ikke? Kan vi rykke ting? Kan vi rykke ting, ikke? Så nu rykker vi lige den. Så tager vi lige den her. Rykker den. Der. Så tager vi den her. Smukt. Og... Jeg tænker muligvis, vi kan tage en mere af dem her. Skal det være den her? Nej, det skal være den her. Skal det bare den rigtige bare? Det kunne godt være, at vi skulle have haft noget mere afstand. Jeg gør sådan her. Fordi så kan vi gøre sådan her og tage denne her. Og så lige placere den. Bum, bum. Og så tage den her. Sådan. Så nu er de 55.000 værd, de der. Det er altså noget af en stigning, må man sige. Lige for at syrevaske sine ting. Og nu, når vi rigtig kan se, hvad de er værd, så lad os se. Den her, den koster 3 millioner at upgrade. Jeg venter på 3 millioner! 3 millioner! Yes! Okay! Jeg er den bedste fiskeastronaut i den her verden. Nu skal jeg se her. Hvad bliver de værd nu, ikke? Så de går for 5. Jeg tror bare, den behandler det hurtigere. Jeg tror bare, den spytter dem hurtigere igennem. Ikke så meget andet. Så det er speed, vi får for det her. Okay. Hvad hvis vi trykker på den her? Hvad kan vi købe? Double drop i? Oh, en double drop i. Quantum computer. Okay. Den koster 30 Robux. Vi kan også få en supersizer. Hvad kan den? Hvad kan en supersizer? Skal vi prøve at købe en supersizer? Den koster 700 Robux. Nu er jeg fattig. Oh, special delivery! Special delivery til Alien Gaming! Hey, Firedog. Jeg har lige bestilt den her. Nu skal du se. Så den her, det er en super dropper. Supersized Ray. Level 10. Nå, det er måske ikke en dropper. Lad os lige prøve. Jeg tror måske, den gør dem bedre. Lad os lige prøve at se, hvor meget bedre den gør dem. Så nu tager vi den her, ikke? Og rykker den. Så tager vi den her. Ja. Så tager vi den her. Skal jeg bare se. Nu er de altså over 100.000 hver per styk, de her. Det var en sindssyg, den der Super Size Ray. Den er da for vild. Venter, vi har over 7 millioner. Det betyder, at vi skal opgradere herover. Vi har åbenbart fået lukket en ind. Firedog. Firedog, han er lige inde. Han er helt vildt glad for at være herinde nu. Så nu gør vi lige sådan 30 millioner. Det var, jeg havde lige glemt, det var 30 millioner. RIP, fiskeastronauten Alien Gaming. Firedog. Hvad laver du med den gun? Firedog. Okay, du har en alien t-shirt på. Du er okay, min ven. Du er okay. Men hvor er her, vi er ude i rummet. Hvorfor har du ikke... Du har ikke taget din fiskedragt på. Det er simpelthen astronaut 101, at man har en fiskedragt på. Det var bare lige at lov at sige. Vi mangler altså 15 millioner, før vi kan opgradere. Spørgsmålet er... Skulle man lige købe nogle ting herover? Skulle man lige købe noget? Vi har en syrevask. Det næste, det er en ekstra syrevask til 15 millioner. Kan man syrevaske for meget? Svaret er... Jeg ved det ikke. Jeg ved hvad? Jeg køber en syrevask. Skal vi se her. Så jeg sætter syrevasken der, ikke? Så køber jeg en af dem her, ikke? Så den skal ind der, ikke? Og så skal vi lige rykke den her bassemand herned. Skal vi se. Sætter vi den der. Og så skal vi have en mere af de her. Sådan der. Lad os prøve at se, hvor godt det bliver, ikke? Så hvad er det nu værd? 100? Jeg kan ikke helt se, hvad der står. Men de er mere værd end før i hvert fald. Det er 100 p. Der er folk, der navngiver deres rumskib. Hvordan gør vi det? Skal vi lige prøve at skrive? Kan vi navngive vores rumskib? Åh, det tror jeg faktisk, vi har gjort. Vi kalder den
Kong Fish Gaming. Kong Fish Gaming, det også. Hvad står der? Der står Minerals Start. What? Det kan vi ikke hedde. Bæverexpressen. Kan vi hedde det? Det kan vi slet ikke hedde. God damn it. Vi hedder nu Alien Gaming. Så hvor mange penge har vi herover? Vi har 33 millioner. Det gør, at... Hov, nu kan vi faktisk opgradere den her. Det skal vi da lige have gjort. Nu skal vi sådan her. Gør vi sådan her. Oh. Yes. Der er en mere af dem. Der er to mere af dem her, ikke? Så nu tager jeg en mur her, ikke? Og så siger jeg... Goodbye, mur. Forkert mur! Falsk, det var forkert mur. Sådan. Det er da også utroligt, at man ikke kan få lov til at vælge den rigtige mur. Forkert mur! Hvad sker der, mand? Nå, så skal vi da lige have ordnet det her en gang. Den her, den skal sendes den vej. Så skal vi have sådan en base her. Og de skal lige forbindes med sådan nogle her. Ja, det bliver kongegodt det her, ikke? Det bliver kongegodt. Og det vi så lige skal huske at gøre her, ikke? Det vi skal tage den her, så sige det, ses du. Og så tager vi den her. Ja, tak. Og så bliver det simpelthen sendt videre. Så nu har vi to ekstra dropper, det vil sige ekstra monetas. Lige ned i foret. Har vi opgraderet vores skib så stort, som det overhovedet kan blive? Vent. Nå, dem har vi taget. Okay. Jeg vil lige blive bange der. Kan vi opgradere den her mere? Lad os prøve at se. 240 millioner for min level 9. What? Vi har 20 millioner herover. Jeg har besluttet mig for, at mine firkanter, de skal være endnu bedre. Derfor går vi lige herover en gang. Og så ser vi, hvad kan vi få? Kan vi få trippelsyre? Vi kan få en networker her, som jeg ikke helt ved, hvad gør. Men den skal vi da have. Længe leve networkeren. Na. Den sætter vi lige her. Blam. Hey. Så gør vi sådan der. Og jeg tror faktisk gerne, jeg vil rykke den alligevel. Jeg kan rykke den. Jeg kunne godt tænke mig, den var der. Så tager vi... Kan vi tage den her? Vi sætter den der. Så tager vi 8G-tårnet, hedder den. Wow. Der. Og der. Så tager vi den her. Yes! Hvad er de værd nu? Lad os prøve at se. 191.000 måske. De bliver så små. Skriften bliver så lille. Jeg kan næsten ikke se det, mand. Goddammit, mand. Jeg skal have nogle kæmpe briller snart. Kan vi dekorere vores rumskib lidt bedre? Lad os prøve at se. Hvad med gulvet? Jeg kunne godt tænke mig at få noget bedre gulv her. Nu skal vi se. Noget af vores gulv er nemlig rimelig kedeligt. Det der ser meget cool ud, når man kommer ind her, ikke? Hvordan får vi mere af det? Det der, ikke? Så skal vi fjerne nogle af de ting, vi har. Det kan vi da også gøre. Så den kan falde ud. Nej, vi falder ikke ud. Okay. Det skal være sådan, når vi kommer ind her. At det bare ligner, at man går ud i ingenting. Prøv at se her. Det kan jeg altså godt lide. Den her, den fjerner vi lige, ikke? Den sætter vi et andet sted hen. Gons skal være et andet sted. Gons kan lige stå herover, ikke? Så jeg kunne godt tænke mig at fjerne de reste her. Vi skal have noget, en anden farve herinde, ikke? Prøv at se. Det er slet ikke godt nok til Alien Gaming, der. Vi skal have noget nyt. Sådan her, ikke? Så lad os se en gang. Hvad nu? Hvad med sådan nogle der? Er de gode, eller hvad? De er ikke særlig gode, de her. God damn it. Hvad med de her? De kunne måske se meget cool ud. Ja, prøv at høre. Dem her, dem tager vi lige rundt, ikke? Det kan jeg godt lide. Prøv at se. Smukt. De skal gå rundt herinde, ikke? Det bliver sindssygt lækkert. Prøv lige at se her. Oh my god. Og så lige sådan her, ikke? Det vi så skal have i midten, skal vi have de her glas her. Ja. Aldrig har det været så lækkert at være på Aliens rumskib som før. Prøv at se, så kommer lige ind, og så tror man falder ned og dør. Men niks. Vi overlever, fordi vi har fiskerumdragten på. Jeg har faktisk også 54 millioner herovre. Det betyder måske, at jeg kan købe noget, der er endnu bedre. Nu skal jeg bare lige se her, dog. Så jeg kan købe den her ormehullet. Ormehullet, ikke? Alle ved, at ormehullet, det er en sindssyg upgrade. Og årsagen til, at vi ved det, det er, fordi den er monsterdyr. Der tager vi også ormehul. Tager vi den her. Hvad er de så værd? Er de over 200.000 værd? De er over 200.000 værd stykket nu. Damn. Hvad sker der, mand? Ham her, han siger, alien er en prut. Du må da ikke sige, alien er en prut. Hvordan kom du ind? Når jeg går igennem her, er det fordi, jeg åbner dem, eller hvad? Nå, jeg åbner dem, og så kan folk komme ind. Okay. Jamen, rip Alien Gaming, da. Velkommen. Jeg er jeres kaptajn. Den rumagtige fisk. Det er mig.
Den rumagtige fisk gaming, det er mig. Velkommen, store klovnehoved. Som I kan se her, så er jeg i gang med at tjene penge herinde. Fordi at, når man har mange penge, så er man god ud i rummet åbenbart. Det er sådan, det virker. Det er sådan, det virker. Og fordi at jeg kan blære mig her, så køber vi lige en sindssyg computer her. Venner, der er kommet en levering. Og det er min sindssyge computer. Som jeg kan spille Tetris på. Okay, venner. Nu skal I se her. Sætter vi lige en sindssyg computer op. Det skal måske være disken her, når man kommer ind. Så står der lige en her, siger Nehøhov. Hvad skal der ske her? Quantum Trophy. Så nu sidder jeg her. Hvad kan jeg gøre her? Jeg kan bare sidde og have det super fedt. Okay. Fair nok. Jeg har besluttet mig for at købe en plante herude, når man kommer ind. Og jeg tænker, det er fordi planter, de skriger bare, at man er rig i rummet, ikke? Er I klar over, hvor dyrt det er at få sådan en plante ud i rummet? Så hvis jeg har to planter, ikke? Så tænker folk bare, wow, ham der mand, han laver kassen nu. Han laver kassen i rummet. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil have den der lavet om til den anden her. Fordi der er sådan en laserstråle i den her. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det laserstråleplanter. Men hvis der er noget, jeg elsker endnu mere, så er det, hvis du lige giver den her et kæmpe fiske-like, den her video, ikke også? Fordi så ved jeg, at du elsker at være fisk ude i rummet. Vi ses, venner. Tak fordi I så med. Hej, hej.